I mere end 30 år var Leif Skov engageret og leder af Roskilde Festival. Han er ligefrem blevet kaldt Mr. Roskilde Festival. Nu skal vi høre hans livshistorie og høre, hvordan han har haft et fantastisk liv og engagement med Roskilde Festival. 30 år med Roskilde Festival, det må have præget dit liv meget, men hvis vi nu skal starte med, hvor du er født og opvokset. Jeg er født i Nordsjælland på et sygehus, der hedder Esbønderup. Det er ikke sygehus mere. Mens mine forældre boede i Helsinge. Og i 53 flyttede jeg til Hillerød, hvor jeg gik i skole, og så var barn. Og noget ung. Jeg tog lidt tidligt hjemmefra. Ikke fordi der var noget galt, men fordi jeg gerne ville på idrætshøjskole. Meget af min tid dengang blev brugt på spejdersport og på svømning og atletik, og mindre på min skole. Så jeg kom på idrætshøjskole i Sønderborg og var der en vinter og et forår. Og da det sluttede for sent til at overholde ansøgningsfrist, men med hjælp fra min far og nogle han kendte og forstanderen i Sønderborg, kom jeg ind på Holbæk Seminarium som lærerstuderende. Og det blev jeg færdig med i 69. Men hvis du ikke selv var så glad for at gå i skole, hvad var så grunden til, at du uddannede dig som lærer? Om jeg kunne egentlig meget godt lide at gå i skole, eller der var i hvert fald ikke sådan en anti-skoleopfattelse. Jeg havde bare ikke rigtig tid, fordi jeg var jo dreng og ung og optaget af det, fritiden gav mulighed for. Så fliden over for skolen var nok det knep med. Mere end egentlig lysten, fordi jeg havde både nogle dejlige lærere og nogle dejlige fag. Og nogle fag, jeg ikke rigtig gad, men sådan er det jo, når man ikke er så fornuftig, som man senere bliver. Og lærer handlede i høj grad om at få lov til at fortsætte med at bruge meget tid på idræt. Så jeg havde idræt som et af mine linjefag. Så på den måde hængte det sammen. Og i 69 skulle jeg så ud og finde et job. Og min klasselærer fra folkeskolen i Hillerød var i mellemtiden blevet ledende skoleinspektør, som det hed i småkommuner, i Ramsø Kommune her syd for Roskilde. På den skole, der hedder Peder Syv Skolen, og han havde sagt, kom ned til mig. Så det gjorde jeg. Jeg var ikke lærer i ret lang tid, for så skulle man jo i alle kommuner ansætte en koordinator for skolevejledning og virksomhedsbesøg og gæstelærer og erhvervspraktik osv. En konsulent for uddannelses- og erhvervsorientering. Og selvom jeg var alt for ung til det, så blev jeg spurgt, om ikke det var noget for mig. Og det betød, at jeg jo havde væsentligt færre undervisningstimer end administrationstimer. Og så i 1971, det der optog mig meget sådan op igen 60'erne, det var faktisk en del politiske tanker og tilløbet til EU og Vietnamkrig og sådan. Men jeg var egentlig ikke sådan ungdomskulturel, ungdomsoprørsaktiv. Det blev jeg faktisk for sent til, at jeg stadigvæk var ung. Og så kom der jo, så blev det jo moderne. Der kom en række demonstrationer rundt om i verden, afledt af, nu var 2. verdenskrig overstået, og verden havde vundet kræfter. Og så kom der den ulykkelige Vietnamkrig, som især USA jo var impliceret i, og ikke rigtig kunne få løst, fordi det var nærmest uløseligt. Men arbejder og unge mennesker i Frankrig og mange andre steder, Tjekkoslovakiet og USA ikke mindst, lavede jo nye samværsformer og nye demonstrationsformer. En af dem, der var mest kendt, var jo Woodstock-festivalen. Det var langt fra den første festival, men det var første gang, man lod musikken være så kraftig, dominerende det, at unge mennesker var sammen. Og siden har jeg jo fundet ud af,
at musikken er jo en af de aller mest stærke bærere af budskaber. Om vi taler religiøse budskaber, eller politiske, eller miljømæssige, eller noget andet, så er musikken altid en kraftig og god bærer, eller ofte. Og den idé med at lave festivaler, den var slået an i Danmark første gang, vel i Thylejren, som både var en ny boform, en ny samværsform, og i høj grad et sted, hvor nye orkestre spillede. Gnax spillede derop tidligt, Gasolin spillede derop tidligt. Og den findes jo stadigvæk, nu ikke på nogen måde toneangivende, men det var den i høj grad dengang. Og i 70 var der nogle festivaler i Danmark. Der var en på Møn. Der var en, det er så ikke Danmark, på Femern, som havde utrolig kendte navne for sin tid og sin eftertid. Og i 71 var der en festival i Hillerød, på et område, der hed Egedam, hvor jeg havde ligget i telt i stor bededagsferie og andre på spejderlejre. Det var pludselig et kæmpe græsareal, nu kunne bruges til en ikke så stor festival. Og så var der en i Randers, og så var der en i Nyborg. Og sidst i august, dengang var der 2 dage i Roskilde. På de tidlige billetter stod der Sound Festival, for det hed den. Den hed ikke Roskilde Festival. Ved Roskilde Fjord. Og det var der jo ikke rigtigt, det var jo ikke sådan en præcis adresse, men tanken var, at den skulle foregå på en halvø oppe ved Risø, der hedder Bolund. Men da man nærmede sig det forår, fandt man jo ud af, hvor forresten, hvad med strøm og kloak, og de fleste forår er adgangen til den lille ø oversvømmet. Så det var helt håbløst at tænke på noget der. Og i dialog med vicekommunaldirektøren fandt man ud af, at man kunne lægge det på dyrskuepladsen. For sådan en havde Roskilde jo lige brugt mange millioner på at etablere i konkurrence med sjællandske byer, fordi det store dyrskue på Bellahøj skulle flytte, og der var man så fra landboforeningens side dygtige nok til at spille Næstved og Slagelse og andre byer, Roskilde, ud mod hinanden og sagde, hvem byder bedst. Ikke i penge, men i faciliteter. Og Roskilde nedlagde en gård og købte nogle marker og såede græs og lavede veje og hegn og belysning og gav dyrskuet 10 års gratis brug af den plads. En kæmpe, kæmpe imødekommelse eller imødekommenhed. Og den plads var jo oplagt at lave en festival på. Det var 2 gymnasieelever her fra Roskilde, der havde købt gennem nogle år danske orkestre hos en københavnsk agent. Han hed Carl Fischer. Og de 2 gutter, og han fandt så ud af, hvad med den der nye idé med at lave festivaler? Så jeg sagde, det prøver vi da. Og det gjorde de så, som sagt, i august 71. Den organisation, der er kendt for at lave festivaler i Roskilde, Roskildefonden, som nu har skiftet navn, havde ikke noget med det at gøre. Men det var ikke alle leverandører, der fik deres regninger betalt, skurvogne og præsendinger og trælasthandel og så videre. Så de kunne ikke få lov at lave en igen næste år. Men byens kommunaldirektør, Jacquet, var tilfældigvis også formand for en velgørende organisation, der havde lavet byfester gennem mange år. Og om det var en dobbeltrolle, eller om det var godt set, det er en smagssag. Men han fandt jo ud af, at Roskildefonden, som havde lavet byfester gennem mange år, havde jo dels en forsamling af dygtige folk, der kunne holde sammen på sådan noget, og dels en organisation, der kunne stå bag, og en erfaring. Så de sagde, det vil vi da gerne overtage. Men de havde jo ikke forstand på musik. Så man lavede en aftale med en USA-musiker, Tony Bush hed han, om at han skulle danne et selskab med et velgørende formål, og han skulle tage 2/3 af den økonomiske risiko og gevinst, hvis der blev sådan en, og Roskildefonden 1/3. Og festivalen i 72, som var den anden, hed Fantasy. Og først for 73 hed festivalerne i Roskilde Festival.
og det gør det stadigvæk. Jeg var på den første festival som gæst. Jeg havde ikke noget med arrangementet at gøre. Jeg var også på den anden som gæst. Men under festivalen kom der en opfordring fra scenen til, at publikum skulle melde sig som frivillige til nogle praktiske opgaver, for man manglede medarbejdere til hvad som helst, sådan forfaldende arbejde. Jeg meldte mig sammen med nogle kammerater, og vi kørte rundt og tømte skraldestativer. Samlede tomme flasker, solgte dem og drak nogle guldbajer for det. Og så blev vi hængende den festival forbi og hjalp til med at pille den ned. Og det efterår, altså efterår 72, blev jeg spurgt, om jeg ville være med i festivalledelsen, som dengang hed Festivalkomiteen og var 15-18 personer. Primært fra børne- og ungdomsinstitutioner i Roskilde. Også nogle få fra turistkontoret. Og en medarbejder eller to fra Roskilde Tidende, en af de lokale aviser dengang. Og ikke så mange andre, jo jeg, men ellers ikke nogen uden sådan en tilknytning. For man arbejdede for børne- og ungdomsinstitutioner og samlede penge ind til dem i Roskilde. Og i løbet af få år blev det jo faktisk en belastning, at der nu kom mange gæster fra Sverige og Norge og Tyskland. Og de efterspurgte altså ikke orkestre fra Roskilde. De syntes heller ikke, det var vigtigt, hvilken standard Roskilde-institutionerne havde. Så der blev man ikke tvunget til, men indså fra arrangørside, at nu måtte man åbne både sin karaktererne, sin begivenhed, ikke mindst indhold, og blive lidt mere vedkommende for strømninger i verden. Anerkender, at der var noget, der hed ungdomskultur, og at børne- og ungdomsinstitutioner måske i højere grad var en kommunal opgave end en privat opgave. Men hvad var det, der sådan fangede din interesse og drev dig til at udvikle festivalen fra det helt små? Allerede mens jeg var lavet idræt, betog det mig faktisk at være med til at arrangere stævner og rejser og arrangementer. Det har jeg altid godt kunnet lide. Og selvom jeg også lavede aktiv sport, så var det faktisk mere, eller lige så meget forberedelsen og forventningens stemning, der gav mig en god oplevelse. Og jeg var egentlig ligeglad med, om jeg i 100 meter blev nummer 1 eller 4. Oplevelsen var jo stort set den samme. Og jeg har det også sådan, når jeg ser sport i dag, jeg synes faktisk, at en fodboldkamp, der ender 5-4 eller 3-2, er langt mere interessant end en, der ender 0-0 eller 7-0. Fordi det er jo mere bedrifterne end resultaterne, jeg synes, der er interessante. Og sådan var det nok også med festivalen i starten. Der var det, jeg havde lavet lidt i min fritid nogle arrangementer med ukendte kunstnere i midnatskoncerter i biografen og et par gasolinkoncerter rundt omkring på Fjordvilla og nogle andre steder. Så det med at arrangere og få det til at munde ud i et arrangement, der fungerer og præsenterer noget musik, men først og fremmest bringer nogle mennesker sammen om nogle gode oplevelser, det har altid drevet mig. Og en god oplevelse er ikke bare ekstase foran en scene, det er altså også, at maden er i orden og prispolitikken er i orden, at rengøring og at det er trygt og komfortabelt at være et sted. Så det er nok sådan noget, der har drevet mig mere end musikken alene. Men musikken var det, som jeg kom til at beskæftige mig med, fordi i år 1, som sagt, hyrede man en musiker til at booke musikken. Det gjorde man faktisk også i den anden festival, som Roskilde Festival lavede. Og nu er vi altså i 1973, der hyrede man studenterforeningens booker til at booke programmet, fordi man stadigvæk ikke rigtig havde forstand på det, eller indsigt til at gøre det. Men så fra 74, lidt i 73, der kom jeg med i en musikgruppe under den der studenterforenings booker. Og ham droppede man så året efter, siden vi bookede selv. Og som tiden gik, blev jeg mere og mere ansvarlig for musikgruppen. Ikke at vælge musikken, det var jeg med til,
sammen med nogen, der vidste noget om verdensmusik og metalmusik og så videre, så videre. Men det, de oftest bidrog med, og det er ikke uvæsentligt, det er at sammensætte et program med en ordentlig balance, så der ikke er for meget af noget. Og nye stilretninger, som jeg jo ikke alle sammen kunne holde styr på, fordi alle genre blev klonet igen og igen og igen og igen. Men det, jeg kunne, det var selvfølgelig at få en rutine i at booke orkestrene, finde ud af, hvor køber man dem og forhandle dem og få lavet nogle aftaler. Så det blev, som tiden gik, og orkestrene blev større og større og kom fra flere forskellige lande, så blev det mere min opgave kun at tage sig musik, og fordi omgivelserne mest ønskede at høre om musikken, mere end hvor mange lokummer vi havde, så blev det jo også mig, der var den, der skulle præsentere på pressemøder eller stå for at lave plakater og pressemeddelelser. Og dermed også med tid blive festivalens talsmand. Festivalorganisationen ledermæssigt, den udviklede sig fra at være 15-18 personer i starten, til at blive nogle ansvarspersoner for billetter og markedsføring og plads og økonomi osv. Og helt frem til starten af 80'erne havde vi ikke nogen ansatte. Der foregik alt hjemme i folks stuer. Vi havde ikke et kontor, vi havde ikke et kontornummer, et telefonnummer, man kunne ringe til. Man skulle, hvis man ville i kontakt med, så måtte man ringe til altså en musikagent eller en journalist i Aarhus. Så måtte de ringe til turistkontoret eller et andet og sige, I kender vel ikke, og så videre. Og vi havde jo kun fastnet, ingen havde hørt om fax og mobiltelefoner og så videre i 80'erne. Men hele den måde at organisere Roskilde Festival på, og med det ikke kommercielle i højsædet, og så hele fællesskabstanken, det er jo det, som man er blevet så kendt for og respekteret rundt om i verden. Har det nogensinde været under pres? Nej, egentlig ikke, for det var jo naturligt, at man arbejdede sådan. Dels var det naturligt i tiden, at man stod sammen for at løfte opgaver. Det kendte man jo fra masser af interessearbejde i Danmark, før festivalerne kom, så det, som sådan var det jo ikke nyt. Spejderarbejde havde jo frivillige ledere. Håndbold, fodbold osv. havde jo frivillige ledere. Alt fra trænere til forældre, der kørte de unge mennesker rundt til udkampe osv. Og når man skulle lave nogle store stævner, så var det jo ofte forældre eller ældre spillere, der lavede en kagebod eller noget andet. Så på den led var det jo ikke nyt at stå sammen som frivillige, men det var nyt, at man gjorde det om noget ungdomskulturelt, som havde nogle spidser eller nogle muligheder for, at nogen synes godt om det, og nogen andre synes, det var forfærdeligt. Roskildefonden havde jo lavet byfester igennem mange år på Stændertorvet i Roskilde. Og der var jo ikke så meget musik, men der var jo boder og tivoliparker og skydetelte og kaffe og kage osv. Og det var jo Roskildefondens medlemmer og andre frivillige, der gjorde det. Og byfesterne fortsatte faktisk nogle få år, efter at man begyndte at lave festivaler. Så der lavede man to typer arrangement. En byfestkomité, der tog sig af byfesterne, og en festivalkomité, der tog sig af festivalerne. Interessen for byfesterne fadede ud. Det var ikke på grund af festivalen, det var tiden simpelthen løbet fra. Så dem stoppede man, holdt man op med at lave. Nogle få af byfestmedarbejderne gik over og blev festivalmedarbejdere i noget administration eller billettælling eller noget andet, som ikke var sådan i første frontlinje. Og så fik man mange frivillige til at melde sig til en specifik opgave, som var en del af en helhed. Der var håndværkere, der meldte sig og sagde, vi vil gerne sætte noget hegn op, eller skrue noget strøm, eller lave noget træarbejde. Der var folk fra skolers hjemkundskab og andre steder, der lavede catering for musikerne, altså sørgede for, at de fik omklædningsrum og blomster i vaserne og noget at spise og drikke. Og sådan meldte folk sig til specifikke opgaver.
nogen fra den lokale musikklub, Club Paramount, sagde, vi er vant til at booke og sætte et program sammen. Vi vil da gerne være med i musikklubben. Så det var der også nogle få af. Og til sammen dannede de jo et festivalforum af ekspersoner. Men fordi det med tiden blev så krævende, var man jo nødt til at have sådan en eller anden form for pyramideopbygning, så der ikke skulle findes en dato, hvor alle 80 eller andre gruppemedlemmer til sammen kunne. Så deres gruppeledere eller afdelingsledere mødtes op efter. Og nogle gange gik informationer i den modsatte vej, når det handlede om, hvilket budget havde Roskilde Fonden anerkendt, så skulle det jo splittes ud til pladsgruppen og musikgruppen osv. Det var egentlig ikke usædvanligt. Det var måske usædvanligt, at man som tiden gik, og nu kommer vi altså op i under 1980'erne, der var det jo forholdsvis nyt, at NGO'er, altså ikke regeringsprægede organisationer, fik tusindvis af medlemmer. Amnesty International, Læger uden grænser, Greenpeace, for atomkraft, mod atomkraft, osv. osv. De engagerede jo masser af unge mennesker, det var i virkeligheden ungdomsoprørets udkomme, det var, at unge mennesker blev engageret. Ikke for at gøre oprør, det var lå mere i 60'erne, men nu var det mere at være engageret for noget, der ikke bare var for en selv. Og den dialog mellem festival og de organisationer, den voksede meget tydeligt i starten af 80'erne, hvor vi finansierede en stor del af de organisationer, så de kunne komme på festivalen og få et stort telt at præsentere sig med noget underholdning, noget diashow, nogle fotoplancher, noget sælge nogle klistermærker, noget kaffe og nogle badges. Men med tiden, sådan lige når vi runder midt 80'erne, så blev det faktisk lidt kedeligt. Det lignede hinanden mere eller mindre, som man nærmest ikke kunne se forskel på det ene budskab efter det andet. Så vi droppede det, vi kaldte alternativbyen. I dag et forfærdeligt ord, men dengang passede det egentlig meget godt. Alternativ til alt det, som vi i forvejen godt ved findes, eller de opfattelser, som vi i forvejen godt vidste. Vi sagde nej til religiøse bevægelser, og vi sagde nej til politiske partier, fordi vi syntes, at det ikke skulle være en prædikestol, men det skulle være et meningsmøde, hvor vores gæster så kunne blive præsenteret for nogle opfattelser, og måske tage nogle af dem med sig hjem. Måske bare tage det med sig hjem og sige, at jeg skal finde noget at melde mig til, som ikke bare er min private interesse. Det har ofte været en drivkraft for os at inspirere, og i øvrigt også via musikken, for nogle af orkestrene spillede jo ikke hos os under et banner, men vi vidste, at nogle af orkestrene var jo aktive ude i verden, når der skulle spilles for noget, og det havde vores store sympati, hvis et orkester havde været på tur med Amnesty, eller Beastie Boys havde offentligt erklæret sig som bannerfører for Fri Tibet, eller sådan noget. Og det passede jo fint med Roskilde Fondens opfattelse, for det var jo en velgørende organisation, som formelt arrangerede festivalen. Og de penge, der blev til overs, slap vi, eller ikke til overs, men festivalen blev momsfritaget, det vil sige, man betalte ikke moms af sine billetindtægter. Fik så heller ikke refunderet den moms, man havde betalt den modsatte vej. På betingelse af, at man uddelte hver eneste krone til velgørende formål, uden geografiske grænser. Og de formål var kulturelle og sociale, primært børn og unge, over hele verden. Så det passede jo fint, at festivalen havde nogle holdninger, der lå i forlængelse af Roskilde Fondens formålsparagraf. Fonden som sådan blandede sig ikke i festivalarrangementer, for det havde den i udgangspunktet ikke forstand på. Det var heller ikke dens opgave. Den ansatte ledelsen, og derefter var det ledelsens opgave inden for det rammebudget, som fonden havde sagt, man måtte bruge, at arrangere den optimale festival. Optimal i oplevelse, og naturligvis også optimal i indtjening.
men i den rækkefølge, fordi vi jo påstod, at den optimale oplevelse er den bedste både på kort sigt og på lang sigt. Investering i, at begivenheden kan holde sig, frem for man køber nogle popnavne, der er oppe i tiden og er glemt i morgen, og i øvrigt ikke har en skid at byde på i deres tekster eller musik. Så dem har man ikke rigtig haft på festivalen, hvis man kigger sådan gennem tiden. Så har vi ikke haft dansk top eller verdensførende popbands. Ikke fordi vi har haft en holdning imod det, det har bare ikke været vores opfattelse af, at den type af musik kan bære en festival med den formålsparagraf bag sig. Og udover musikken har vi i 80'erne og 90'erne også brugt mange kroner på andre kunstarter. Vi havde i mange år en lyrikcafé. Vi havde masser af billedkunstnere, der lavede skrammelkunst og statuer eller installationer af gamle fjernsyn eller gamle fiskekutter eller gamle busser eller gamle noget andet og lavede nogle svejseværker eller noget andet, lydinstallationer, happenings, optog, som også har været vigtigt for at give publikum noget, når musikken ikke spillede. Men også for at gøre en festival til en helhedsoplevelse, som i princippet varer 3-4 døgn og ikke 3-4 dage, hvor der hele tiden er noget at forholde sig til, noget at tage stilling til, noget at tale med de mennesker om, man møder på festivalen. I modsætning til en koncert, hvor man jo kommer en halv time før eller en time før koncerten starter med sine egne venner, finder sin plads og går hjem igen. Det giver ofte en meget god oplevelse, men det er noget helt andet end at være til festival. Personligt har jeg det meget, ikke dårligt, men jeg synes ikke om, at festivaler er begyndt at sælge endagsbilletter, fordi der kommer jo nogle mennesker, som tydeligvis er ligeglade med festivalen og har købt en billet, fordi der er et navn, man vil se. Meget firkantet sagt, så synes jeg, at de pågældende mennesker skulle købe en billet, når den kunstner spiller en koncert næste gang, og ikke komme en halv time før til Roskilde med campingstole og blive undret sig over, at man ikke kan få dem med ind. Og så stå foran et publikum, som jo er meget, meget blandet, både i alder og i stil. Og når koncerten er forbi på festivalen, kan man finde på at brokse over, at man ikke kan komme direkte ud i sin bil foran hovedindgangen og komme hurtigt hjem. Så jeg synes, at de stærke festivaler har jo ingen problemer med at sælge deres 4-dagsbilletter. Det synes jeg, man skulle nøjes med. Til gengæld er der jo så mange unge, som nærmest betragter den uge, festivalen varer, som deres hovedferie, og hvor de virkelig dyrker fællesskabet. Men Leif, når du sådan tænker tilbage på alle de år, du har været engageret, du har jo også fået... er blevet udnævnt til Ridder af Dannebrog for din indsats. Men er du sådan mere græsrod i virkeligheden end det der borgerlige, der kan ligge i at være Ridder af Dannebrog? Ej, jeg synes ikke, det er sådan særlig borgerligt at være Ridder af Dannebrog. Jeg var i tvivl om, jeg skulle sige ja tak, da jeg blev foreslået det. Fordi jeg synes, jeg er ikke sådan en, der anerkender specielt meget at gøre stor stads af nogen, der gør et godt stykke arbejde. Jeg synes, man skal anerkende det i høj grad, men jeg har det mindre godt med, at man udvælger årets leder, for hvad med alle de andre gode ledere? Ligesom når jeg bliver spurgt, hvad er din største oplevelse? Det svarer jeg aldrig på, fordi hvis jeg svarede på det, så ville jeg jo gøre samtlige andre oplevelser til sekundære. Og der har været så mange gode, og jeg synes, der er så mange danskere, der gør et godt stykke arbejde, så de få udvalgte personer kunne lige så godt være nogle andre. Når jeg valgte at sige ja tak, uden at det skal gøres til et stort spørgsmål, så var det fordi, jeg opfattede det som en af de første, en af de tidlige civile personer, der ikke var kendt. Og jeg fik det på
på baggrund af en indsats for ungdomskulturen. Så jeg synes faktisk, hvad jeg også sagde dengang, at det var lidt en anerkendelse fra det højere borgerskab, hvis dronningen og hendes embedsmænd er en del af borgerskabet. Første gang de anerkendte en urolig, støjende, samfundsnyttig ungdomskultur på de bonede gulve. Så jeg synes, jeg fik den sådan lidt på vegne af en kultur mere end personligt. Og da jeg kom ind og hentede den, så sagde nogle af de embedsmænd, der stod derinde, sagde, åh, du er en af de rigtige, for du er ikke bare sådan en præst eller en oberst eller noget andet, der er blevet forfremmet og nu skal ind og have næste orden op efter. Du er en, der sådan fra gulvet har fået den i respekt for det, du har været med til at lave. Det kan jeg bedre lide, end at det er mig, der skal løftes op. Fordi jeg lavede jo ikke festivalen alene. Vi var jo et hold gennem mange år med nogle udskiftninger, og jeg var så en af de udholdende, det så noget andet. Men den festival er jo ikke skabt af en enkelt eller nogle få. Når jeg har været kendt mere end andre, så er det jo fordi, jeg havde nogle af de interessante opgaver ind, interessante for omgivelser. Der var ikke så mange, der dykkede ned i vores sanitære forhold, som der var interesseret i, som der var, der interesserede sig i musikken. Så det var fordi, jeg var talsmand, jeg blev et mere kendt ansigt, ikke fordi jeg var en vigtigere person. Når du sådan kigger tilbage på dit liv, hvad er det så for nogle musikere, du har haft de største oplevelser med? Jeg kan jo ikke nævne dem alle sammen, fordi så skal vi jo lave et månedsprogram gennem lang tid. Jeg startede mest på folkemusikken, tror jeg. Og de koncerter, jeg gik til. I seminarietiden var det måske endda jazz, Oscar Peterson i den lokale jazzklub. Senere blev det sådan noget som Fairport Convention og Dubliners, altså over i folkemusik-genren. Og langt sådan op gennem tiderne, så var der selvfølgelig Beatles og Stones, dem begge to. Så kom der nogle nye, og så var der naturligvis Dylan, som skrev nogle fantastiske sange mere og melodier. De optog mig meget. Så kom Leonard Cohen. Så kom der lidt mere tryk på musikken, stadigvæk med et budskab. En U2 har jeg brugt en del tid på og skaffet til Roskilde, før de rigtig var kendte. Så har en Paul Simon lavet dengang, hvor man ikke måtte have dialog med Sydafrika på grund af apartheid, lavede han jo en plade, som brød med det mønster. Og jeg har altid haft respekt for nogle musikere, der har haft et budskab. Neil Young har optaget mig meget. Han har været meget aktiv for de oprindelige beboere i Nordamerika, som jo nu bliver skubbet nærmest ud over skrænten alle mulige steder. Til reservater, og Washington-regeringen er jo, har været i årtier helt nærmest uforståeligt urimelig over for den hele befolkningsgruppe. Så nogle musikere optager mig. Og danske musikere har der også masser af musikere, som har noget på hjerte. Både i deres sange og deres tekster, men også i deres adfærd. Når de bliver bedt om at spille for et arrangement, der lægger vægt på et eller andet. Savage Rose, Anisette som et eksempel. Svenske Bjørn Afselius og Michael Wiehe. Så mere end at nævne navne kun, synes jeg også, man skal nævne nogle navne i forbindelse med, at de har stået for noget, som var noget universelt eller ideelt eller noget andet. Det gør dem for mig mere interessant. Fordi jeg synes ikke, musik som underholdning værdsætter jeg naturligvis, men ikke den musik, der er glemt i morgen, og hvor musikerne lige så godt kunne være nogle andre.
Er der nogen navne, som det ikke er lykkedes dig at få til Roskilde, som du havde drømt om? Ja, dem er der mange af. Jeg prøvede for det første altid at booke så få store kendte navne som muligt. Så få som muligt. Det lyder helt tosset. Så få som vi havde, som vi kunne tillade os, fordi vi jo samtidig skulle sælge nogle billetter. Og samtidig var det en fast opfattelse fra vores side, men egentlig også i virkelighedens verden, at orkestre, der var så store, så de kunne sælge et stadion ud på kort tid, det var koncertnavne og ikke festivalnavne. Så vi fik sådan ofte de næststørste, især indtil jeg begyndte at booke direkte i London, fordi når en festival i dag, og så er det i de senere år en del undtagelser, så fik man jo altid kun de navne tilbudt, som koncertarrangøren ikke selv kunne bruge. Ikke selv ville sætte en koncert op. For en koncertarrangør er jo ikke så ubegavet, som man sælger orkester, man kan tjene mange penge på til en festival. Men nu hvor festivalen i Roskilde har fået så meget volumen og så mange kræfter, så kan man jo godt få tilbudt et stadionnavn, der kan sælge 45.000 billetter i parken i København. Og det er jo grunden til, at man inden for de seneste 5-7 år har haft Springsteen, Stones, McCartney og senest Eminem. Alle sammen navne, som på et kvarter ville sælge parken ud. Men så nogle navne forhandler man jo ikke pris med, fordi de er jo stort set ligeglade med, hvor de spiller. Så hvis de siger, at vi koster x kroner, så dur det ikke, at festivalen kommer ud med et lavere tal, fordi x kroner, det er simpelthen, hvad kan man komme ud af parken med i nettofortjeneste efter at have taget produktionsomkostninger og momsen væk og lagt et meget stort merchandise-salg oveni. Og så er den pris sat, og så kan festivalen sige ja, hvad man har gjort dygtigt i nogle tilfælde, eller nej tak. Og så siger orkestrets agent og management, fint, så spiller vi bare Parken eller Herning eller et andet stort sted. Men der er navne, jeg ikke har fået, som jeg gerne ville have. Det er måske mindre navne. Jeg nåede aldrig at få Johnny Cash som et eksempel. Jeg ville gerne have haft Barry White. Sådan lidt skæve navne i forhold til en rockfestival, men navne med en musiknerve. Jeg vil også gerne have haft et helt forkert navn. Vi har haft bevidst forkerte navne. Vi har haft en Ray Charles, det hører ikke lige hjemme i Roskilde. Vi har haft nogle andre navne. Jeg vil gerne have haft Madonna til Roskilde, som var mega stor, og som var et popnavn i sin musik. Men dejligt debatskabende og tilbage til det med, at musikere er gode bærere af budskaber, det var hun et godt eksempel på. Både i sin musik og i sin udfordrende adfærd rundt omkring. Og så stillede hun lige pludselig op som skuespiller og var Evita og så videre. Og når vi ikke har fået dem, så er det jo ikke fordi, de ikke ville spille Roskilde. Roskilde ligger jo fast på sine datoer. En gang imellem skifter den en uge. Men det er jo ikke sådan, at man kan flytte sig efter, hvornår nogle givende kunstnere kan. Det er jo det, koncerterne kan. Når X-kunstner er på tur i Europa, så kan man jo give bud på en af de datoer. Men vi har jo ikke nogen glæde af i Roskilde Festival sammenhæng, at Barry White eller Madonna kan i august, hvis vi ligger i juni. Så det er jo en stor del af forklaringen på, at der er navne, vi gerne ville have. Forklaringen på, at vi ikke fik dem, selvom vi i flere år i træk forsøgte. Orkester sidder jo ikke derhjemme, eller deres agent sidder jo ikke og venter på, at telefonen ringer, og så kommer der et godt bud, og så drøner de afsted. Tidligere turnerede man jo kun, når man havde en plade, der skulle ud. Og man fløj jo ikke fra Tokyo til Madrid til Chicago. Man lavede jo 10 eller 20 dage i Europa, og ikke ud af Europa. Når det så var færdigt, så 8 dage i Australien og 5 dage i Japan og så videre. Så turplaner har altid været stort set altid afgørende for, om et orkester var til rådighed.
Så har du jo været med til at trække nogle tråde, så Roskilde har fået et rockmuseum. Og hvad får du ellers tiden til at gå med i dit seniorliv? Rockmuseet startede ved, at vi var nogle stykker. Peter Ingemann, Mick Schack, Peder Bundgaard, Lotte Røm og jeg, andre, Hans Otto Bisgaard, satte os sammen og sagde, nu hvor vi bliver ældre, begynder de mest uheldige eller svagelige iblandt os, musikere og arrangører og journalister, at dø. Og når de pårørende rydder op efter dem, så ryger der nogle gamle spolerobånd til en eller anden plade, der blev udgivet tidligt, eller nogle fotografier, eller en amatørfilm, eller noget andet. Så sidder der jo nogle pårørende efterladte, og der skal rydde op i et hus, og så kommer der en, der siger, jeg har fundet en kasse med nogle gamle mærkelige blade op på loftet. Hvad skal der med dem? Ude i containeren. Så vi hørte jo om, at rock unika eller musik unika fra 50'erne, 60'erne, 70'erne forsvandt. Så vi lavede sådan en arbejdskomité, der sagde, at vi skal prøve at bevare historien. Og vi fandt ud af, at det var der faktisk interesse for, så vi fik et lille tilskud, så vi kunne ansætte en projektkoordinator fra Statens Kunstråd dengang, som hed Musikrådet. Og senere fik vi nogle midler fra Kulturministeriet, hvis vi ville institutionalisere, hvis det hedder det. Og så parkerede vi os på Rytmisk Musikkonservatorium og ansatte en projektleder. Det mundede ud i et projekt, der hed Rock City. Og vi skrev til 40 kommuner med nogle sider, der beskrev vores tanker for at være et Rock City. Det skulle være et sted, der bevarede historien, digitaliserede den, alt fra ting til noder, til lyd, til interviews, til radiooptagelser med I Blindemand, til Mylius, der talte med Peter Belli i 1967, og bad kommunerne om at melde tilbage til os, om de ville være vært for en Rock City. Og det var der en række kommuner, der gjorde, cirka halvdelen af dem, vi skrev til, og blandt dem valgte vi 6, Frederikshavn og Aarhus og Nyborg og Holbæk og Roskilde og en til. København viste ikke nogen interesse. Det var ellers det mest oplagte sted, for det var det sted, hvor musikken støjede mest. Så tog vi på 2 turnéer, 5-6 stykker af vores gruppe. Besøgte Frederikshavn, som tegnede og fortalte, og vi havde forestillet os her, og ressourcer sådan og sådan. Og Roskilde var et af de steder, vi besøgte. Og der blev vi modtaget op på stationen, som om vi var et rockband. Fik turpas om halsen, der holdt en turbus ude foran stationen. Og de havde lavet en CD-optagelse med alle gamle Pigtrådsorkestre og så videre fra Roskilde, så blev vi kørt ned på Gimle. Det gamle Gimle, som blev i Ringstedgade. Og der stod og sad ved runde bord biskoppen og turistchefen og amtsborgmesteren og alle mulige, der fortalte om Roskildes fortræffeligheder, for at imødegå vores beskrivelse af, hvad Rock City skulle være. Vi forestillede os en bydel. Jeg som borger eller som medlem af komiteen var selvfølgelig vidende om, hvad Roskilde kunne. Jeg vidste ikke, at byrådet ville at kunne gå så langt. For dengang, som nu, ligesom alle andre byer i Danmark, manglede man jo penge til cykelstier og børneinstitutioner. Men jeg havde naturligvis forestillet mig den gamle betongrund ude ved motorvejen. Og Roskilde var klart den, der var længst frem i skoene, havde forstået, hvad tanken gik ud på, og det talte faktisk mere for os, end om de havde en kæmpe pose penge. Men det var naturligvis også vigtigt. Og så afleverede vi tanken om Rock City, herunder et hus, der skulle formidle rockens historie, men også stille alt det rockhistorie, man fik til rådighed, stille det til rådighed for studerende i Japan eller i San Francisco, der ville studere ungdomskultur i Skandinavien. Så det ikke bare blev montre, hvor man gik og kiggede på gamle guitarkasser.
Og derefter var vi faktisk ude af den opgave, så nedsatte Roskilde Byråd en gruppe, der bestod af nogle lokale repræsentanter, som jeg var med i. Og der fandt man ret hurtigt ud af, at for at sikre sådan en institution, skulle man sikre, at den kom ind under museumsloven, som også andre lokale museer eller specielle museer, Købmandsgården og Slagterbutikken osv. osv., ligger under Roskilde Museum som delmuseer. Så var rigtig godt set. Og fordi man lagde det ind under museumsloven og lavede bestyrelse osv., så blev museets leder, Frank Birkebæk, jo drivkraften, og jeg var ud af det, eller glæde ud af det, fordi det var ikke tanken, at vi fra en landssammensat gruppe skulle være museumsdrivere i den by, der fik Roskilde i tanken. Og så skaffede man, man havde købt grunden ud ved Musicon, lavet lokalplan for området, som fortalte, at der skulle være ungdomsboliger, der skulle være kreative værksteder, der skulle være blandt andet et rockmuseum, som fandt det fine navn, synes jeg. Ragnarok fra den nordiske mytologi, men med den stavefejl, at det jo hedder rock med CK. Arkitektkonkurrence, den komité og Frank har været super gode til at fundraise og få samlet tanken. Men fra vi afleverede tanken til Roskilde, gled den initiativgruppe helt ud. Så var det jo Roskilde, der havde købt eller fået ideen, og den var jeg med i de første par år, indtil den tog form og nedsatte en styregruppe. Og kommunen bidrog med en sekretær og et sekretariat og betalte for det, indtil at museet fik sine fødder. Så det har jeg været med til at skabe, det har jeg ikke været med til at drive. Og det har været en stor fornøjelse også at se, hvad der er kommet ud af det. Da jeg stoppede med festivalen i 2002, begyndte telefonen jo at ringe, og mailsen at komme, og nogen sagde, nu var Leif ikke har Roskilde-skjorten på mere, underforstået, at alt skal handle om, kan Roskilde Festival bruge det i en eller anden sammenhæng, så tør vi godt kontakte dig og bruge dig til nogle opgaver, som er vores. Og det var typisk kommuner, der ville på det kulturelle landkort og troede med rette eller urette, at jeg kunne hjælpe dem med en idé til noget. Det var organisationer, der ville lave en eller anden form for begivenhed. Et eksempel, jeg var ansat i, ikke fuldtid, et halvt års tid at redde barnet, da de skulle lave deres bryllupsgave til kronprinsen, fordi han var protektor for Red Barn. Og det blev en rockkoncert i parken, der hed Rock and Royal, som solgte 45.000 billetter med et brudeprogram og Frederik og Mary og alle fine folk til stede. Og så bliver jeg brugt af festivalarrangører eller begivenhedsarrangører rundt omkring. Ikke til at arrangere det som sådan, fordi det kan man bedst lokalt. Men det jeg kan, det er sådan fra lidt flyvehøjde. Se, hvad man er oppe imod, altså hvad laver man i andre byer. Så det er mere spændende, det egentlig er detailplanlægning, rådgivning. Og hvis der er nogle kommuner, der har ambitioner om at få, vi vil også have noget stort, så er en af mine indgange altid at hjælpe dem til at se, hvad findes der i forvejen. Danmark mangler jo ikke musikfestivaler. Så en dansk købstad, der vil lave en festival, der minder om en mellemting mellem Jelling og Skanderborg og Roskilde osv. Hvis ikke de har rigtig, rigtig mange penge til rådighed, så er mit bedste råd, lad være. Eller investere via nogle idéfolk i en original idé, som man ikke kender endnu andre steder. For ellers taber man penge, og det er jo ikke det, kommunerne vil. Nogle eksempler på det. Odense Kommune købte for 4-5 år siden en organisation til at lave en musikfestival i Odense. Det er faktisk en håbløs tanke, fordi dem er der jo masser af i forvejen. Af skatteborgernes penge bevilgede man 25 millioner kroner i tilskud til den her begivenhed over 5 år. Det er mange penge.
golf midt i Danmark-turnering, betaler Silkeborg og nogle nabokommuner 7 millioner kroner om året i tilskud, bare for at få. Folkemødet på Bornholm mangler penge, fordi kommunen har givet folkemødet fra sig til en selvstændig organisation, det vil sige, at nu skal de finansiere sig selv. Det er meget svært for en begivenhed, hvor der ikke tages entré. Så der er ikke noget, man kan skrue på. Og det er heller ikke indhegnet, så alle kan jo i princippet ind til politiet opdage det. Sælge ud af bagsmækken, eller husejere kan sige bedre morgenkaffe 50 kroner. Ikke? Men økonomien går meget udenom folkemødet. Så det er sådan noget, jeg rejser rundt og gør. Laver spændende og idéudvikling og ikke ret meget arrangementer mere. Det er der andre, der mere har fingeren på pulsen til. Jeg var involveret i Bjørn Afzelius-fonden og en 60-års koncert for ham, efter han var død. Jeg var involveret i Nelson Mandelas 90-årsdag. Ikke som arrangør, men igen i sådan en funktion, der skal fortælle, hvordan bør man forme den begivenhed, så den giver mest mening. Er det noget med, at du også har været med i den strategi, der er lavet for Roskilde som musikby? Ja og nej. Mest nej. Fordi den strategi har først taget form for nylig. Og jeg synes ikke, det er, altså som udgangspunkt kan jeg ikke så godt lide, lidt eller jeg ikke så godt kan lide at svare på spørgsmålet, hvad har det været den største eller bedste oplevelse. Jeg er lidt træt af, at byer er så uopfindsomme. Der findes jo 10 byer i Danmark, som kalder sig selv musikbyen Aarhus, eller bilbyen, eller noget andet byen. Og her i Roskilde har man jo forsøgt sig med den orange kampagneby med nogle falmede flag og klude og orange sofaer, gud hjælp mig, og jeg ved ikke hvad. Det er man gået væk fra. Og det handler jo om, at handelsstanden i Roskilde gerne vil have noget mere ud af kagen, når festivalen nu samler så mange mennesker. Og det fik man jo engang. Så nu har en del handlende i Roskilde sådan set skævt til, at en brugsforening har en stor butik ude på festivalen. Jeg vil jo sige til de handlende, hvis der er noget galt i det, så gå sammen og finde ud af, hvad har festivalens gæster brug for at købe og give festivalen et bud og lave den butik ude på pladsen. Man kan ikke forvente, at en festival, selvom der er mange mennesker med en gennemsnitsalder på 23 år, det er unge mennesker, at de skal tage ind til Roskilde by og købe frakker og støvler og cykler og jeg ved ikke hvad. Det er jo klart, at den handel findes ikke. I gamle dage, hvor 2/3 af festivalens publikum var svenske, norske, tyske, er det klart, at de søgte ind til Roskilde by, for de skulle se domkirken og vikingskibene og have 10 kasser øl med tilbage. Men sådan er det ikke mere. Og at lave underholdning på gaderne i Roskilde, for at trække unge mennesker ind. For mig er det, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men det er i hvert fald ikke underholdning, og amatørorkestre, festivalens gæster, mangler mere af i de 4-5 dage. Og så er der jo mange i Roskilde, der har en stor forretning i festivaldagene. Der er jo restauranter, der har 2, 3, 4 hold, servering i løbet af dagen, fordi alle skal have noget at spise, der er anderledes mad end derude. McDonald's har en tredjedel eller en fjerdedel af sin årsomsætning på de 10 dage, og har nogle år både badekabiner og toiletvogne ekstra, fordi der er så mange gæster. Taxaer kører fyldte både ud og hjem, hvad der er usædvanligt. Og der er mange brancher, der har kronede dage. Der er en del detailhandel, der ikke har. Men det er nye tider. Det er yngre folk. Der er færre udlændinge. Og
detailhandlen er jo i forvejen under angreb, men det er ikke fra festivalen, det er fra nethandel og Amazon, der ligger lige om hjørnet. Så der må man simpelthen finde en forståelse, der siger, sådan er det. Og skal man trække folk ind, så, eller publikum ind, så er jeg ikke engang sikker på, at priser, hvis man nu for eksempel sagde, det er ikke et spørgsmål om underholdning med et amatørband, der står et sted og spiller. Det er et spørgsmål om priser. Men det publikum er stadigvæk næppe interesseret i at købe særlig meget tøj midt i sommervarmen, selvom det er 25% billigere. Musikbyen. Vi havde nogle tanker tidligt, både om musikby. Der lå også i mine skuffer tanker om en musikefterskole, eller en musikhøjskole, eller noget afledt. Og det har været en ret almindelig tanke i 90'erne og efter 2000, at man skulle bruge den store viden, man havde opsamlet, til noget andet, til noget mere. En hurdle var tidligere, at vores mange medarbejdere var jo ulønnede. Så der var jo grænser for, hvor mange gange om året, ud over festivalen, som blev mere og mere krævende for dem, hvor mange gange de kunne stille op til en ekstern begivenhed, eller lade sig leje ud, så fonden fik en indtægt af deres frivillige indsats. De ville gerne, men kunne ikke på grund af tid, og nogen ville ikke, fordi de sagde, nu må I stoppe, vi laver mere og mere tid på festival, og kan ikke mere, så må I finde nogen andre. Det har man løst i nogle sammenhænge ved at lave nogle firmaer, der laver begivenhedsudvikling, eller begivenhedsproduktion, eller lejer grej ud. Der er dannet nogle selskaber, så ansætter man folk og giver dem løn for at lave sådan nogle opgaver. Det er jo en helt mere realistisk løsning. Så den nuværende tanke om at lave musikbyen Roskilde er i sit indhold fin, og Roskilde har naturligvis mange forudsætninger for at kunne bære sådan en titel. Så indholdet og organisationen osv. er fint nok. Navnet er lidt håbløst. Leif, i det hele taget, når du sådan tænker tilbage på dit liv, har du så haft et godt liv? Ja, det synes jeg da. Og hvis jeg skal svare enkelt, så er det jo, jeg har sikkert haft lige så mange skuffede forventninger eller triste oplevelser, som gennemsnitsborgere har. Men jeg har nok fået flere dejlige, store oplevelser, end mange har, fordi jeg er landet der, hvor jeg er. Og med det mener jeg, at jeg sammen med nogle mennesker, som har villet det samme, eller haft de samme ledestjerner som jeg. I detaljen har vi jo måske gjort vores indsatser bedre ved ikke at være så enige, men imødekommende til at forme nogle strategier. Dem har jeg jo haft mange af. Både da jeg lavede sport som yngre, da jeg lavede arrangementer i ungdomsskolen, og da jeg kom ind i festivalsammenhæng, og alt det førte med sig uden for festivalsammenhæng, hvor man lige var med i et udvalg og lavede en europæisk festivalorganisation, og hvad ellers har været involveret i. Så det synes jeg, der har været uendeligt mange gode møder med gode mennesker og gode oplevelser ved det arrangement, og som resultat af det naturligvis en økonomi, der gavner både lokalområdet, men også verdenssamfundet i gadebørn i Chile, eller nordamerikanske indianer, eller folk, der har troet ud i Stillehavet, fordi Frankrig laver atomvåben, prøvesprængninger, russiske soldater møder masser af formål i Danmark, store organisationer, som har fået en donation, Læger Uden Grænser, Amnesty og andre. Så det er sådan, jeg behøver ikke sådan se tilbage på det endnu, men det synes jeg har været gode oplevelser, fordi jeg har været en del af noget større.